Sammen. I dag skal det handle om PlayStation-controlleren. PlayStation-controlleren kender vi sikkert alle sammen ret godt. Altså, hvis man har spillet meget PlayStation 4. Vi kender alle sammen lysstriben. Det har egentlig ikke noget at gøre med videoen. Men vi kender helt sikkert alle sammen. L2 og R2. I de fleste skydespil bruger man R2 til at skyde med. I nogle spil bruger man firkanten. Nogle spil, meget få, bruger man kryds. Også nogle bruger man cirkel. Men jeg tror ikke, der er nogen, der bruger trekant. De her, de kan man enten bruge til at gå med, eller vælge ting. Den her, den viser oftest mappen, eller andre ting. Den her, den kan både pause spillet og gøre en masse andre ting. Share, den har man egentlig ikke rigtig brug for, fordi den, det er bare til måske YouTube-videoer eller sådan noget. Så har vi PlayStation sammen. Det er til at gå ud af spillet, slukke for PlayStation eller andre ting. Herinde, hernede, der kan du sende det. Headset til. Jeg ved ikke lige helt, hvad den der tingest der, den er til. Den der, hvor der står exit. Men ja, det kunne man måske finde ud af på et tidspunkt. Det er Sony Controller DC 5V. Meget fedt. Men ja. Det er sådan, at du bruger din PlayStation. Så har du lyst til at spille Fortnite, Hogwarts Legacy, Lego Star Wars Skywalker Saga, Sims, Ninjago, Lego Batman, Paw Patrol, Marvel, Incredibles, Lego Star Wars, Harry Potter, Paw Patrol. Ligegyldigt hvad du har lyst til at spille, så kan du helt sikkert bruge den her til noget. Og hvis du ikke kan bruge den her, eller den her video, så burde du nok bare hoppe ind på en anden video. Du kan måske trykke lige nedenunder videoen der, hvor der står size, så du hoppe ind og se en masse andre af mine vildt awesome videoer. Ses, hvis du skulle have noget nyt. Skal jeg komme